du se dig selv, Tut? Skal den længere ned? Hvordan ser det ud? Kan I se jer? Ja. Skal den længere ned? Jeg tror, jeg skulle have briller på, hvis jeg skulle se noget. Det er bare sådan, at vinkle rigtigt. Det er bare, hvis barn falder ned i bunden igen. Ej! Jeg faldt ned i bunden sidste gang. Jeg så aldrig på godt det der. Hold den. Det er godt, mor. Det er godt. Yes! Åh nej. Hvor kommer vand? Jeg dør! Og det vil sige, det kommer op. Det vil sige, det kommer op den vej der. Jamen, så er det Derfor sætter du op! Ej, hvor er det også så meget det bedste? Har vi ikke fået noget? Så vil det tørme sig igen. Så får I den der nu. Med ryggen til, så kan jeg overskue. Ja, I får den der nu. Nej, der er ikke nogen hår. Hvordan kom du ned i bunden sidst? Ej! Jeg fik bare det hele. Se mig! Nej, nu kommer det der. Den får I. Den får I. Den får I. Nej, mor! Mor! Jeg døde ikke engang til snart. Mor, vi fik den. Jeg er altså meget våd på ryggen. Se på det. Jeg vil se våd i håret. Der er ikke noget her. Det er godt, vi skal hjem. Så Christian, du var så hvis... Timer udfører. Og det var hurtigere end 20 minutter. Du kan lige høre nogen, der siger, au. Au. Au, fint. Nå ja, Så bliver vi våde. den er stadigvæk rødt op. Altså, det er meget sjovt, Christian. Det var sidste gang. Den bare den lyserøde, så optager den. Der kan jeg rundt ned i bunden, eller hvad? Hvordan kunne du ikke? ikke sjovt. Hvordan kunne du lade sig gøre ude? Ja, jeg sad herude, Christian. Nej, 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 nej! Nej, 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 nej! Nej! Jeg skal have ben heroppe nu. Jeg vil ikke se en skid. Ja, du kører den bare lige rundt. Ej, det viser det løber op i hovedet på det er altså lidt. Jeg er bange! Så længe der er en lyd fra Matti, så er han der med i båden i det mindste. Nej, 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 den kommer over til jer, den der! Jeg skal fandme ikke vand ned i ryggen. Jeg offer med glæde nogle af jer andre. Alt andet der var lige. Der kommer ikke noget. Okay, det er ikke noget. Kommer op her, det har jeg aldrig oplevet før. Ej, det gav jo meget den her gang. I sommer, hvor vi havde min familie med, og min mor kæder bare sådan på lyst. Og der skal de andre unge, at det bliver ikke våd, hun bare gennemblødt. Altså, Nej, der kommer noget. Nej! Den får I! Den får I! Ej, det var fissen. de skyllede bare en 4 gange. Jeg tror, det var flere. Ja. Men det var helt vildt så meget, det gav der. Jeg har aldrig oplevet, den er så vild. Nej. Jeg har jeg oplevet flere gange. Jeg fandt ned på den. Jeg fandt Hvad for noget selv? Der var så spændt der. Det var så fint. Nå! Og så blev jeg kom den, fordi en af dem fik i hovedet, hvis Det er ligesom Claus, der sagsøgte det. Ja. Nå. Voldsomt. Du blev ikke særlig våd, jo. Vi får bare noget med. Han fik helt faldet ud. Men han havde altså altid telefonen med det. Ja. Hvor bremser vi? Nå, så blev ikke så våd. Nej. Om den bremsede også hårdt. Slå du dig? Ja. Duk. Jeg ramte sådan her. Så prøver vi det der rigtig hurtigt. Nej, der render vand ned i mit sæde nu nede på røven. Nej.
Fremtiden også. Hvorfor fik de blød? Jeg har våd røv nu. Jeg er rød. Yes! Er du sindssyg? Du skal sidde ned. Det står i reglerne. Ja, lige præcis. Det render bare ned ad sædet.